Hej alle sammen, rigtig hjertelig velkommen til den her video, og velkommen til min kanal. Long time no see. Vi bor stadig ved mine forældre og venter på, at huset bliver færdigt. Men jeg tænker, at nu det har været sådan et lidt mærkeligt år. Nej, du skal ikke tænde den, det er Ludvig. Når det har været lidt mærkeligt år med corona og sådan noget der, så vil vi prøve, ja det er vores. Så vil vi prøve at lave vlogmas, især Luna og jeg, og bare sprede lidt julehygge, selvom vi ikke er derhjemme og har pyntet op. Men så kan I få lov til i hvert fald at få lidt underholdning hver dag, fra den 2. til den 25. december. Så en video hver dag. Nogle bliver kort, nogle bliver lange. Vi prøver i hvert fald, der kommer en hver dag. I dag har Luna været til ørelæge og få tjekket ører. Og ja, det er som sagt 1. december, så du har fået en lille gullibog, ikke? Ja, det var vores. Den ligger vi der. Dygtig. Så sidder Luna og jeg her og ser pressemøde om corona. Og hører hoved, skulder, knæ og tå. Det har været lidt unormalt, eller sådan, vi har sgu mange ting i dag, synes jeg. Og så alligevel ikke. Så jeg har ikke filmet så meget, så jeg tænker, i stedet for, at der kommer ligesom et ny video om huset, så kommer jeg lige alle klippen ind her efter det her. Og så kan I se, hvor langt vi sådan nogenlunde er med det hus. Og så får I det jo bare se i de her videoer gennem december. Yay! Kan du sige hej hej? De kommer nu. Hej, hej. Det var godt, skat. Du er så dygtig. Skal du op og kigge? Op. Op? Nå, du skal ned og lege med babyerne. Oh. Så samler vi Lunas seng. Og det her arbejde er det værste, når man kun kan dreje en halv omgang. Med IKEAs værktøj. Men det går fremad. Skal vi have lært til sammen? Malermutter. Ja. Først når vi er færdige. Ja. I dag der er vi tilbage i huset for at lave mange af de sidste store ting. Lige nu der er jeg i gang med at grunde køkkenet. I kan se det her, det var pladerne før, de er selvfølgelig slippet, og så er jeg i gang med at grunde, fordi køkkenet skal være gråt. Så det gør jeg lige nu, og Nicolaj han sliber køkkenet ned. Så, good luck to us. Så er vi i gang med at male det grå køkken. Se, det var godt, jeg kan male dem. Så er vi i huset igen, og der er kommet fuger på badeværelset. Så langt så godt. Og vores toilet er ankommet. Vores gang er det rene byggerod, men altså, sådan er det jo. Og ja, stue og køkken ser fortsat sådan her ud, fordi at vi sidste uge fandt endnu en vandskade, som nu er blevet lavet, og gulvet er blevet lappet, og så skal vi så bygge en ny sokkel, så vi forhåbentlig snart kan få sat vores køkken på plads. Jubi! Endnu en dag i huset, endnu en dag, vi ikke bor her, og det er december i morgen, men se lige hvor langt. Køkkenet er halvt på plads, nu skal vi bare lige have boret hul. Så noget strøm her oppe i loftet, og så kan vi få ting på plads der, og så ser køkkenet der rimelig godt ud. Så skal vi bare lige have noget klikgulv på, det er derfor vores andet trægulv er beskyttet. Stuen, altså møblerne står ikke over de skal, men vi har da kommet ting i det skab, som skal stå der. Fjernsynet skal hænge her et sted, og så skal vi have drejet sofaen. Så langt så godt, og ellers ikke så meget nyt. De skal gå i gang med badeværelset i dag, så kryds fingre for, at jeg snart bor her.